en smule. Ja. Værsgo. Nej, jeg skal ikke have den. Alt den ulækker. Du skal have dit hår. Hvorfor skal jeg have mit hår? Der er en grund til, at jeg klipper det af. Det er vildt sjovt. Det kan jeg godt. Så kan jeg ikke sige det. Du kan se videoen med efter. Jeg er fandme dårlig til at tage video. Jeg skal have bag. Kan du se det bare? Det skal være sygt for dig. Hvad er der? Det bliver så godt, det her. Der er ikke mange, der har en søster som mig, når man får lov at gøre det her. Det er også vildt. Det er også fordi, det er så langt, når vi gør det. Ved du hvad, Susanne? Hvad? Jeg har længst hår igen. Hvor mange år går det før? Jeg har længst hår igen, så. Det ved jeg ikke 2. Men det er virkelig ikke fair. Så kommer man til at kunne se din knop. Min knop? Ja, du har en her i nakken. Har jeg en knop? Ja, lige der. Nå, den knop. Jeg tænkte, lige snakker du. Nej, sådan en naturlig. Altså virkelig klart, der er sådan et skødtult hår. Klyp. Så kommer jeg til at ligge. Du har faktisk leopardpletter heromme i det blå. Det er så sjovt. Men jeg er ikke en leopard. Jeg ved godt, det er dem, der skal veksle mig med en, fordi jeg er så hurtig med det. Så. Du er så hurtig. Det kan jeg godt mærke sådan. Ja, jeg er virkelig bare. Altså når jeg løber, ikke op. Badam, bam, bam, så er jeg. Men min er lidt træt. Jeg skal huske at holde pause. Charlotte. Jeg fandt til fra Les Miserables. Hvad fandt du? Siger du? Jeg fandt til fra Les Miserables. Jeg synes, du sagde, at jeg fandt et eller andet. Nej. Nå, godt ramt. Ja, okay. Godt ramt siden af. Men der hvor hun får klippet håret af, jeg gør det bare ikke for min datter. Jeg fik penge for det. Hvordan kan du vide af mit hår? Hey, jo, vi kan spørge, om der er nogen, der gider have mit hår. Du kan nok godt sælge det. Så farver de det, så er det som... Men det kan jo få farve. Nå, tro mig, det prøver ikke det. Det skraber end det, du kan. Ja, kan du godt. Nå. Det er så sort i med bund. Hvis du er alt det sorte i, så tror jeg altså ikke, at... Skal vi tage det hele så? Prøv at starte med at tage den på 3,5. Og det bliver så mærkeligt, det har jeg aldrig prøvet før. Sjovt nok. Ej, kan du det hele? Kigger vi på det. Jeg ved simpelthen ikke, hvad du ligner. Det ligner vel forhåbentlig dig en meget kort form. Jeg synes lige nu synes jeg, at du ligner en klovn. Bare gently. Nu smukker du noget hår mere. Det bliver sjovt at gå uden hår og så i sin rigtig fin kjole. Hvornår er det? Du glemte at kigge. Nej, okay. Det er lidt cute. Sofie, hun bliver som i søvn. Det kan jeg godt forestille mig. Det er Jeg godt snakkede om, at det købte kort, eller for det købte skaldet. Så længe nu. Men så kan man også se, at du godt kan gøre det, hvis der. Ja. Jeg tror bare, at jeg ville lade være. Jeg tror ikke komme hjem til hendes mor bagefter. Nej, hvad gør I? Sæt det på igen. Hvad gør I? Det ligger der. Her. Nej. Og hvis du lige har forsøgt bare, kan du glemme nummer om i nakken? Jeg gør det for Jesum. Han er militær. Han er blevet
Den er stadig rigtigt. Tror jeg. Ej, det er vores lille ungdomsforbryder. Ja. Altså, du kan godt sige det, jeg ser Så kan du lave sådan en lille hagekors heromme i nakken Men på du hende. kan godt se, at det er nok nødt til at tage det hele af, fordi hun er jo pletvis sort. Pletvis. Jo, men det sidder nede i hårbunden. Ja. Susanne, for fanden. Det er følelse. Ej, der faldt over den Du har altså leopardpletter. Faldt der noget hår ned mellem benene på dig? Ja, det tror jeg. Bare en lille smule. Ej. Du kommer til at have leopardpletter, Susanne. Okay. Det var jo det, jeg tog billeder af og viste dig, ikke også? Ej, nej. Ja, du skal have en turboskrub. Nej, det er jo det der, det sidder jo på huden så. Ja, virkelig. Og det kan man jo godt få af, hvis vi også det der andet af. Så til det kommer af, det er jo fordi, det ikke kan blive slidt ind under håret. Så går jeg bare med hat til det. Det er ikke sådan permanent, at nogen grund af farve. Det er godt. Ved du hvad, Susanne? Hvad? Det er fint nok, at du vil være skaldet og sådan noget, ja. Mhm. Vi får altså ikke lov til øjenbryn. Nej, det er heller ikke lyst. Det mener, så meget vil jeg ikke lide. Er det din tid bag dig? Ja, det er lige spændende. Nå, det er Thomas her også. Nå, skal jeg da sige dem? Hvad? Nej, det er Thomas. Synes du, det er flot? Vi kommer til at se på hende der fra V for Vendetta. Nej, jeg også skal. Det var også lækker. Jeg kommer med til at tænke på dem der fra Auschwitz. Deres hår, det var sådan noget. Nej, det er forkert at tænke på. Jamen, du er også lige så tynd, så... Ej, okay, din booty er lidt større end deres. Min hvad? Booty. Nå, jeg synes, at min hud er min hvad? Men er selve håret farve? Eller er det bare Svært at noget? se. Men ellers så er det så lidt at blive købt af, når det vokser ud. Jeg kan fortælle lige præcis, hvor meget det så i så fald kan være maksimalt. Ja. 3,5 mm. Og det er det, de går af. Nice. Er det dig? Nej. Bare noget på hovedet. Hvor skal vi gøre det her hår egentlig? Nu mener du vil lave noget sjovt, eller? Altså nu Syg laver på jeg en ikke dukke, eller sådan noget. Nej, det er bare creepy. Ja. For det første, for dem, så gør jeg bare ikke sådan rigtigt. I gamle dage lavede man faktisk dukker med dele for barnet. Jeg For har det også meste set hår. Supernatural. Ja. Men jeg kan godt lide den serie. Den er også god. Jeg har lige noget hår her omkring øret. Jeg er lige så træt af, hvis jeg bliver fanget. Ja, jeg skal tage det sidste med saks, så kan jeg få det. Mine briller ligger hernede. Nej. Det skal jeg lige gøre. Så nu må jeg kigge lidt fra det. Hvorfor ikke? Du skal, Aldrig mere. du skal vente til det er helt færdigt. Så.